4. Komm, Jacks. 10, Gold, 5. 5, 5. Okay, ich krieg nicht mehr, ich mehr, ich mehr. Warte mal. Ein Banger. Geht, okay. Wir kennen das. Oh, hvad? En profilbillede, det sker også bare Bang United. Ja. Hold op, han er for en god. Kan vi så i stedet for Spike? Op på bordet. Ja, bare over DM, tak. Ja, altså, kan du bare lige sende nogle bangers over DM, Aldo? Vi skal lige høre nogle bangers. Hvad kan Fanta? Swippers. Chiller. Chiller med en lemon. Det er helt 100% sikkert meget lort. Prøv at se, der er huller i. Nej. Det hører vi ikke, der. Det gider jeg faktisk ikke at høre. Okay. Jeg skal lige pæde. Jeg kan opstå. Du skal ramme Young Toilet. Young Toilet, bare. Har du hørt den der B-tune før, eller hvad hedder? Hvad er det, folk snakker om? Hvem er B-tune? Den der. Chubby Monkey. I recognize my words, and that's how it all began. And right now everything is going according to my plan. I have a Nick beard that makes me look like an Afghan, and I like to bang my fists on my chest like I'm Tarzan. I got fangirls, not because I'm a YouTuber. I don't know what you're doing, but Romano, don't you want me yourself? Just a promo. Like a man, bro, which is just a fumo. Cause I'm just kidding. Did you really think I even knew what they need to the fam? And she gave me her to break up with your boo. She said, no wonder this was human dog. According to my plan, I have a Nick beard that makes me look like an Afghan, and I like to bang my fists. Hvis man sidder en genre der, så er det jo super fedt. Sand i røven, prøv at tage den. Lille Kaj er super sej. Sand i røven. Min navn er Kaj, og jeg er super sej. La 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 la. Spotify approved. Yes, den er der. Prøv at sand i røven. Det er faktisk Jacksack, der har grundlagt Robinson Expedition. Nå, er det det? Ja. De er isbrudet, de er vilde med Robinson Expedition. Ja, det er en konge playlist. Den er fandme banker. Jeg synes, Lille Kaj er super sej, skal på Robinson Expedition. Det synes jeg, man. Den er klar, det er ren jungle. Det er sgu da City Boys, det der. Det er der ham der, det er ham Thor, så det er ham der. Det er City Boys. Det er City Boys, det er sjovt. Fuck, det er City Boys. Det ligner fucking City Boys. Så bliver den i hvert fald endnu vildere. Men jo, det er den endnu vildere. Sygt nok remix, det er mega generic though. Men altså, fair nok, I guess. Ching Chong, den har vi her, har vi? Nej. Nu skal du op på toppen, sagt nu igen, gas. Jeg flækker alle damer, jeg suger alle baner, jeg ved du. Jeg gider købe lidt mere lortsange. Er det lort eller sammen? Ja. Olof, han sendte nogle bangers der. Hov, der kommer lige en banger her. Det går lidt stærkt. Det går lidt stærkt. Early whip. Han har skrevet, at jeg har fart på. Jeg smækker lige op her, så skifter lige op til den her skærm igen. Det er chill. Chill, okay. Ja. Vi har lige fået en sang med at få Olof. Det går lidt stærkt. Den hedder praktisk early whip. Work in progress, ikke? Nå, vi skal lige høre, det går lidt stærkt nu. Det går nemlig lidt stærkt nu. Jeg vil godt tage ikke noget måler, så.
Det lyder lidt som den slags musik, man putter på bord rap video i 2009. Den går lidt stærk. Det er nice, man. Nå ja, jeg kan godt høre den kattesang, men Markus ikke reageret på den. Den her. Den syner. Når nu der bliver blæst i mit kristne horn, bødes min kirkedreng åbne salmebøn. Den er gæren nok. Sådan her. Når nu der bliver blæst i mit kristne horn, bødes min kirkedreng åbne salmebønne til side 420 i Jesus evangeliet. Evangelisten tripper, når de bipper telefon. De er altid sure, de får ingen til sekund. Det gør aldrig smag på en tramp og tøs. Der skal ring på fingeren, før det kan gå løs. Men vil vi ikke danse til en dansesang? Og der ligger fede trommer med langs i gang. Jeg siger nænder tit, hører deres pik er lang. Men du ved det ikke, danser for en synger engang. Men de ved engang, hvad de er ude i. Før fad vores sidste hovedpine. Så to rundt bliver en blondine. Jeg er færdig her, vil du have min? Fordel ved at tro på Gud, at han er der, når du får skud. Men ulem ved at tro på Gud, at man ikke kan komme ud. Man kan ikke danse til en salmesang. Man kan ikke spille pik uden mand for bad. Man kan ikke gadfis før en mandskab. Hvorfor ikke kan man tage til en trappetag? Vi er fucking kristne. Hvor prøv at lukke noget på Spotify, mand. Det synes sgu da bare direkte på... Jeg gider faktisk ikke lige høre med lovmusik lige nu. Det skal bare direkte på Spotify, det der. Hallo, hvad så? Jeg er i Holstebro. Der er nogen, der gerne vil score Jax. Er det ananas? Nej. Det er nachos. Er det ikke helt kold? Jo, og nachosen, de er altså ikke særlig crisp længere. De er sådan lidt bløde. Ja, sådan. Nachos pizza. Ja, det er fucking de ambitiøse gutter her i Holstebro, det må jeg sige. Prøv at høre flæk en Volvo på Spotify. Okay, vi hører sidste sang, vi hører. For BBU, flæk en Volvo. Fra Lil T's main. Ja, Lil T's main. Lil T's Summer main. Lil T's, no, Lil T's main. Jeg skulle lære dig. Lil T's main. Vi på Volvo. Det er sikkert ikke, når det er Lil T's main. Det er fucking fedt. Det er sådan en lille. Flækken Volvo. Yeah. Flækken Volvo. Gang, gang. Flækken Volvo. Og kraft dem ikke 10 kroner hver på den her, for at vi hørte den her sang. Min mor hører du, den der. Det kan bare smadre den. Det kan ikke flække en Volvo. Jeg kan ikke smække en Volkswagen GT variant. 12.5 variant, dreng. Skal vi lige... skal vi lige tease den lidt på? Åh nej, det kan vi ikke. Åh, fuck, jeg kan lige render den. I kan desværre ikke høre, hvad der er herinde. Men den hedder Mayo. Beatet hedder Mayo. Så forvent. Hold op, jeg render lige det lort her, så kan vi lige høre lidt af den, du ved. Den er ikke sådan, den er ikke mixet eller noget endnu, så det lyder helt af helvede til, men det er rimelig griner lige. Du må ikke spille det hele game. Ah, nej, jeg spiller bare lidt af den. Det bliver en ny Fortnite sang. Bare bedre. Altså, ja, som sagt, det er ikke rigtig mixet på nogen som helst måde, så det lyder lidt af helvede til. Hør 2 sekunder, banger. Banger approved, man. Say no more. Det kan være, at Universal de ringer til os og gerne vil signe mig. Kan jeg høre dig, dreng? Det lyder lidt som en anden sang, jeg har hørt. Ja. Senko, det er mig. Det er Golf 5 fra 2K9. 20 på den liter, og ikke så meget at sige. Det er folkevogn, tyst det er stil. 43.000 for en brugt bil. Det er 2x4. Vi skal lige hen til dit dør. Ja, så er det her. Ej, her. Kun i 20 på den liter, og ikke så meget at sige. Det er folkevogn, tyst det er stil. 43.000 for en brugt bil. Det er 2x4. Kom, Jax. Det er en Golf 5. 5. Station car, der er plads til hele holdet. Okay, ikke mere. Station car. Der er plads til hele holdet. Det bliver fucking sygt, der. Vi har lavet en sang om Jacks' bil. Det bliver fucking fedt. Only banger. Jeg ved ikke lige, hvornår han kommer ud. Måske ikke i næste uge, ugen efter nok. Måske. Fuck, den skal streames, mand. Det bliver fucking fedt. Det bliver hørt godt. Station car. Oh. Der er plads til hele holdet. Det er fucking sygt. Mit værste tager der Michelin. Nej, hvad? Vinterdæk. De får Michelin. Han kommer ud på vores kanal. Og Spotify. Altså den, jeg prøvede virkelig at få beatet sådan til at lyde som, hvad fuck hedder den, Cinco de Mayo, men sådan ikke lyde alt for meget som Cinco de Mayo, men den handler bare med at lyde fucking meget som Cinco de Mayo. Vi kan bare smide på min Spotify også. Ja, vi kan bare feature dig. Ja, det kan vi også. Altså, jeg ved ikke, hvordan Spotify det fungerer. Jo, det kan vi bare gøre. Vi kan enten smide den på Jesu Bangers. Bangers? Ja, eller din Spotify. Vi kan også smide min. Ja, det er det. Nå ja, den må jeg lige vente med at høre mere af.